Velkommen til. I dag viser det bedste lortop, man kan få i sæson 3. Der er kommet rigtig mange nye ting og virkelig gode våben, som med det lortop, vi skal have sat sammen, bliver man utrolig svært at tage ud. Er du ny på kanalen, håber du lyst til at abonnere det gratis, og kunne være mega fedt. Hvis du skal have noget i items, som vi har sat stor pris på, hvis du bruger min kode, altså GoldenJay, vil jeg sætte enormt meget stor pris på. Og du kan som altid finde mit sindssygt fede GoldenJay merch på GoldenJay.dk. Så nu skal jeg altså vise jer det bedste lortop, så både items og ja, healing. Alt det der våben, og efter vi får de forskellige ting, så forklarer jeg også, hvad I skal gøre. Og så bliver det altså ja, lidt nemmere at vinde. Jeg kan høre, der er en mere her, og lad os se, hvordan er vi på. Det er en assault rifle. Vi får sådan nogle slurp barrels. Og der var den der. Jeg har altså ikke fået nogen af de våben, som ja, man skal have indtil videre. Så vi skal stadig rundt og lede en hel masse. Endnu en chest at se. Der er faktisk det første item. Der er faktisk to items her, fordi vi har altså også den der gatekeeper. Og med shotgun kan man både vælge gatekeeper, man kan også den der combat shotgun. Det er, hvad man er mest til. Og så nitro fist, den skal vi sindssygt meget med, fordi det er altså nok det vigtigste item. Så nu har jeg så fundet to items ud af de fem forskellige. Der er fodtrin. Og jæn. Så shotgun frem. Ej, om for 20. Om igen. Grib. Ej, jeg fløj forbi. Jeg skal altså lige prøve at få dig med den der. Der. 70. Det så vildt ud, det der. Og igen. Ja, han skal dem. Skal man bare med. Og lige få på nogle minis. Jeg synes, at der var en, der er skudt herudfra. I hvert fald blevet bygget derovre. Og der har vi flowbær. Den skal vi også med, det faktisk. Det er det healing item, vi skal bære. Vi har faktisk fundet sådan ret mange ting lige nu med den. Det kan altså stadig blive bedre. Og her der er boogie bombs. Dem kan man også vælge at tage med. Enten boogie bombs eller den der, ja, boom bolt. Altså crossbow, fordi man bliver næsten nødt til at have et eller andet mod biler. Fordi der er altså rigtig mange, der bruger det. Især i duo, trio og squad. Børsten, den tager vi indtil videre med den. Altså heller ikke det, vi skal have. Og så tænker jeg bare, vi skal videre igen. Så geet. Så det bare hen mod Redline Rig. Og lige få farme nogle match grind, altså er vigtigt. Det må vi ikke løbe tør for. Og lige få poppet 50 shield, så vi får fuld liv. Det vi skal hen og have medaljen herovre, fordi altså et bomb, vi skal bruge, som hun har. Lad os lige prøve at komme op og jeg får det. På grund der, så skal vi bare læse os. Du har allerede halv liv tilbage. Wow, det var hurtigt. Du har altså den der. Den skal vi så meget med. Der kommer en ny en. Det var en robot. Der er en tilbage ved. NPC hedder det. Men den her AR, altså en af de bedste, man kan få. Og lige snuppe medaljen. Hej, jeg danser. Vi skal lige væk. Kom så. Jeet. Der var ikke der kommer og kaste en boogie bomb på mig. Det var ikke så fedt. Ramt. Ej, du kan kaste en boogie bomb. Jeg gør det alligevel. Ej, øv. Jeg kunne ikke nå at skifte og skyde. Kan jeg ikke rigtig se dig. Nu står der derovre. Yep, det er du faktisk. Kom du op fra. Nu går du ned igen. Stormen kommer også. Du burde komme ud her lige om lidt. Der kommer også en bil. Og det er derfor, vi har boogie bombs. Grib. Ja, du danser. Den så meget godt. Han får 23 hvid. Hvad skal jeg lave? Og ny en. Altså derfor, at den her assault rifle her. Vi fik assault rifle. Den skal I så meget med. Det er altså ja, den bedste. Nu så var den bare lige. Jeg laser der. Men der er stadig en til hernede. 24 hvid. Nej, du skal ikke væk. 25. 24. 47. Og helt derovre. Det var endnu en kæld. Altså, tre kæld indtil videre. Har du så nogen bedre våben? Det har du ikke rigtigt, men du har boogie bombs. De vidste, at de kan få den her gatekeeper i. En lille eller guld. Det kunne være perfekt. Man kan faktisk også få den i Mythic helt op ved Grimgate heroppe. Kan man få ja, Mythic-versionen af den. Men den har altså kun tre skud. Ja, den her også lige nu med den. Der kan man altså ikke sætte noget sådan ja, våben mod på. Men du skal stadig lige have fået et medkit, fordi det mangler vi sindssygt meget. Og vi skal også rundt og fange de andre medaljer, fordi altså, våben, dem har vi sådan cirka nu. Og så flugger vi ind i den her. Så flyver man bare langt, som vi kan se her. Og så det er jut. Og jut. Spooky bomb. Kan vi ramme? Please. Det gjorde vi. Skal vi sådan der? Du kan få en til. Cracket. 21. Jeg tænkte ikke på, hvor lidt liv jeg rent faktisk har. Det var risky gjort, det der. Jeg kunne så nemt have været færdig. Men igen, flowbær den der portal der. Så flyver man altså sindssygt langt, som bare lige at crouch og hoppe igen. Så flyver man endnu længere. Men det mangler faktisk nogen. Jeg boogie bombs nu. Jeg kan så ikke finde den der jeg crossbow. Og hvis jeg åbner kortet, så er de andre medaljer. Der er faktisk en derude, der ikke er blevet taget. What? Og sender skyder. Du derovre. Nu skal jeg et skud. Altså virkelig fristende at gå hen og tage den medalje, der er helt derude, fordi altså vi har jo to medikits, faktisk tre medikits nu, så det skal vi næsten gøre, fordi vi kan altså få Mythic-handsker, som også er vanvittigt gode. Der har den en ekstra charge. Yeet! Så er det bare afsted. Der er det også bare rart, vi har flowbær, fordi så bare lige pop sådan, ja, fem shield, sådan der. Og så har man altså det her ja, boost-effekt her, hvor man heller kan tage fall damage. Og så lige få poppet medkit, så skal vi altså ind og have endnu bedre loot nu. Og her der ligger lootet, så der har vi altså lige der Mythic-handsker der. Så kan vi droppe dem her.
så har vi 5 charts til snu, og det her det er altså combat shotgun, det er en anden shotgun, man også kan spille med, så lad os prøve at tage den. Så har vi flowberry fuld, så selvfølgelig den her medalje her, som jeg synes er en af de bedste medaljer, fordi altså nitro i den her sæson her, det er så vigtigt, fordi med nitro der kan man både løbe hurtigere, man kan lade hurtigere, man kan undgå fall damage, man kan løbe igennem væk, man kan skade andre spillere, hvis man løber ind i dem. Og så skal vi lige have den her bil her, så lige scanne vores medalje, sådan der. Så får vi den der sindssyge bil. Når man spiller solo, så biler ikke lige så gode, som de er i. Ja, for eksempel du og trio med den. Altså, lad os lige se, om vi kan få et par kills med den. Og så skal vi ellers bare afsted, fordi zonen den er altså meget langt væk nu. Og så er det godt, at der er de her portaler her. Så er det bare lige ned til rampen. Og yeet! Så er der altså fuld fart på. Yeet! Der var en til. Wow! Det så vildt ud, det der. Jeg biler de pløjer bare igennem alt. Vi er også næsten inde nu, jeg kan se kanten af stormen. Og inden vi lige kører alt for langt ind, så skal vi så lige have poppet det her medkit her. Lad os lige få taget det, mens vi sidder i bilen her. Sådan der. Så blev det poppet. Så er det bare, ellers så vi kan finde nogle rookie fight. Og der er faktisk ingen medalje, der er helt deroppe, så der kan vi altså godt prøve at tage op, så vi kan holde alle tre. Men vi har altså de to bedste medaljer. Og det er den, som man får, jo, en nitro. Og så er den anden medalje, det er den, der er healer shield over tid. Der kan man få op til 75 shield. Desværre kan vi ikke tage bilen med derop, så nu må vi lade stå her. Så er det bare op og fight. Er lige der. Det ser god ud. Uram. Cracket. Jeg skal lige charge. Hvor er du henne? Du dernede. Kom så. Ja, jeg fik dig med handskerne. Ej, nej. Jeg har godt nok lige at forlive, så jeg skal lige poppe en hel masse healing. Og så har vi altså den tredje medalje lige foran os. Nu kommer en. Au. Skal medaljen. Så skal vi så lige væk, fordi der er så en, der rammer med den der boom bowl der. Jeg kører pænt ondt. Så hvis vi lige kunne. Ja, perfekt. Så lige brug den der. Super. Så lige får poppet noget flowberry. Pretty nice. Så altså lige flopper med, fordi flowberry har kun 5. Jeg tror så også lige, vi køber noget pixel, fordi det kan vi også godt bruge. Sådan der 3 stykker. Men igen, den der crossbow, som man brugte, den kunne altså være sindssygt fed at få. Fordi vi har ikke flere boogiebombs tilbage. Så lad os prøve at tage en rift, og så tage op til ham. Og hernede. Uramt. Og lasers. Du har så snitmarker. Og yeet. Altså, jeg kunne slet ikke se, hvor han løb rundt henne. Og så gik der bare op en gang, og jeg får ham. Altså, de her handsker her, om de så er mythic, eller om det er dem der, det gør ikke det helt store med den. Men skal man have med, så prøver jeg at tage den der, ja, boom bowl nu. Den er også vanvittig god. Så er jeg til at tage væk med. Så bare lige gå op sådan der, hold væggen, og så får man den. Og hvis du kan se min tips og tricks video, så ind og se den, ja, efter den her video her. Der kan du helt sikkert lære noget. Lad os se, hvad får vi. Har du guld? Og ikke så meget, vi kan bruge. Vi har stort set det bedste loot nu. Det eneste, der godt kunne blive bedre, det er altså, ja, vores boombog, den der kun lilla. Der kunne vi have fået en, ja, mythic en. Men det skulle jeg have fra en af de der medaljesteder. Den tror jeg altså ikke, nogen har taget med. Men ellers så har vi faktisk det, ja, bedste loadout. Der er også kun 3 andre tilbage. Vi har altså 8 kills. Og jeet. Så kan vi tage ned i bilen igen. Det burde vi næsten. Lad os lige gå ind i den. Se om vi får et kill med den. Det kunne altså være ret nice. Vi kan dog slet ikke se, hvor de er henne. Den næste zone, den er altså herovre. Så lad os prøve at køre den her vej. Altså, hvorhen gemmer de sig? Der er 2 andre spillere tilbage. Jeg kan overhovedet ikke se nogen. Men altså, zonen den bliver mindre nu. Så de skal altså til at rykke. Vi kan her på toppen og kigge. Vi kan se nogen. Jeg kan i hvert fald ikke se nogen. Der er så øde, som der overhovedet kunne være. Spændende. Der bygger dernede. Hey, what? Jeg kan ikke bare gå sådan der. Det var lige før, jeg skulle køre ud over. Der har været sat et par væg hernede, men det ser bare ikke ud til, at der er nogen. Nej, ikke rigtigt. Hvad så med heroppe? Kan vi se nogen? Det burde vi kunne. Men altså meget tomt. Yeet. Så er det bare ud over. Og ned ad bakken her. Er der nogen herovre? Det ser heller ikke sådan ud. Okay, vildt nok. Jeg tror aldrig, jeg har haft så svært at finde nogen i de her små zoner her, som jeg har lige nu. Den, der har været bygget der. Jeg tror, det er lang tid siden. Og huset herinde. Jeg ser ikke nogen, der går rundt. Okay, så er der nogen her om bagved. Det kan jeg heller ikke lige se. Jeg føler virkelig, at jeg har tjekket alle mulige steder med den. Ja, åbenbart ikke. Jeg har ikke fundet dem. Nu er der en. Så skifter vi sæde. Grib! Om for 70. Og du er helt færdig der. Okay, nice. Ej, ved du, hvad vi skal? Vi skal der med nitro. Vi skal sådan der. Racer lidt. Sådan der. Så synes jeg, løber ind i dig nu. Angrib. 25. Kom så. Mangler en til gang. Ej, du faldt ned og døde til fall damage. Fordi jeg bare jittede dig ud over. Og så røg du hele vejen derned. Okay, sindssygt spil. Og altså, det bedste loadout, som man skal have i Fortnite. Og hvis du kunne lide videoen, så skal give en kæmpe stor like. Eller så bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.